Ja, som det er jo gået op for os nu, så er det jo december. Og noget af det, der virkelig har fat i folk, det er, hvor meget der er lavet, og at der er mange, der snakker om juleræset og stresset. Så det vil vi arbejde med i dag, det er at få sluppet noget af det der stress, og få noget mere ro ind i hele systemet lige nu og her. Og vi vil bruge den enkle metode, som vi har haft fat i før, nemlig tapping. Og det der også hedder EFT, men det hedder det mest kendt som tapping i de her år. Og vi starter med sådan en helt generel sætning, der siger, at ligegyldigt hvad jeg føler, så elsker og accepterer jeg mig selv fuldt ud. Yes. Og jeg plejer at fjerne de her briller, så jeg kan bedre komme til punkterne i ansigtet. Ja. Vi starter på håndkanten. Ligegyldigt hvad jeg føler, så elsker og accepterer jeg mig selv fuldt ud. Ligegyldigt hvad jeg føler, så elsker og accepterer jeg mig selv fuldt ud. Ligegyldigt hvad jeg føler, så elsker og accepterer jeg mig selv fuldt ud og fuldstændig. Og så starten af øjenbrynet. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Og så siden af øjet. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Under øjet. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Og så under næsen. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Hagen. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Og så starten af brystbenet her. Starten af nøglebenet hedder det. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Og så under armen. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldstændigt. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldstændigt. Og så toppen af hovedet. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldt ud. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldstændigt. Jeg elsker og accepterer mig selv fuldstændigt. Kan man sidde et øjeblik og lige mærke tilstand. Og vi skal nu finde en sætning, som beskriver det, vi gerne vil opleve. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Ja, den tager vi. Vi starter med starten af øjenbrynet. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Siden af øjet. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt.
Så under øjet. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Under næsen. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Og hagen. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Og så kravbenet. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Under armen. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Og så toppen af hovedet. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt. Jeg føler mig rolig og fredfyldt.